Ops! Det her er en spoiler for et af de første afsnit i anden sæson af Søjlina. Hvad skal der ske nu? Matteo, vent! Hvad er der galt? Vores forhold, det er slut. Jeg har prøvet at tale med Matteo, og jeg tror, det er bedre at fokusere på noget andet. Mine drømme prøver at fortælle mig noget. Vil Luna opdage sandheden? Det her er det sidste dokument i vores efterforskning. Du skal være den første, der får sandheden at vide. Nina, jeg må vide, hvem jeg er. Hvem tror Luna, hun er? Hvad er Ambers nye plan? Matteo, hvordan går det? Jeg synes, vi skal tale sammen. Hvad er din plan med Matteo? At bruge ham til at få min plads tilbage. Den helt nye Søj Luna sæson 2 starter den 16. oktober på Disney Channel. På Disney Channel, hvor din fortælling får liv. Din fortælling. Din fortælling. Din fortælling.